Der er rigtig mange, især unge fyre, som gerne vil have større arme, eller som tænker meget på bicepstræning. Hvis man træner for styrke, er der ikke nogen umiddelbar grund til at fokusere mere på bicepstræning isoleret set. Der er basisøvelserne nok i form af de horisontale træk eller de vertikale træk, hvor biceps bliver aktiveret. Hvis man ønsker større arme, og det kan man sige hovedmålet med træning, i hvert fald en del af det, så bør man supplere med nogle isolationsøvelser. Og det kan både være i form af nogle almindelige curls, eller i form af hammer curls, som har mere fokus på brachialis, der ligger lidt nedenunder. Som sagt, så findes der flere forskellige måder at træne biceps på, altså isoleret. Jeg vil vise dig et par forskellige, hvor hovedfokus er det samme i dem alle sammen. Her har vi en hammer curl stang, hvor fokus er på brachialis, der ligger lidt under biceps, og det gør, at biceps kan se lidt større ud, hvis man får den veludviklet. Hovedfokus i biceps curl bør være, at man starter med armene strakt og kører dem op, indtil at albuen stadig holdes ind til kroppen. Det samme gør sig gældende, hvis man bruger en flad stang, hvor grebet bør være lige uden for kroppen, så man kan holde albuerne inde. Og samtidig igen starter med armene strakt og kører dem op, indtil albuerne stadig er inde. Altså at man ikke kører så langt frem, at albuerne de begynder at ryge op. Det samme gør sig gældende, hvis man bruger det, der hedder en E-sæt-stang, eller også en curl-stang. Igen et greb, som er let rundt om kroppen her, og igen starten med strakte arme. Kører op. Du kan også træne biceps med håndvægte, hvor du kan lave de samme øvelser her. Hammer curl, det er hvor du holder håndvægten, ligesom du vil holde en hammer, altså det er den her vej. Og igen fokusere på at trække håndvægten op med biceps og helt ned til strakt. Den almindelige form for curl med håndvægt, der vil man have den samme start som i hammer curl, men når håndvægten kommer op, så drejer man den og drejer tilbage igen på vejen. Den typiske fejl, folk laver, når de træner biceps, det er, at de begynder at stå og svinge for meget. At de bruger hele kroppen til at træne, i stedet for at trække mere isoleret med biceps. Forskellen mellem at bruge stang og håndvægt, det er, at med håndvægt, der kan du typisk bevæge vægten en lille smule længere. Det er det, der hedder range of motion. Og det gør, at potentialet for hypertrofi er en lille smule større. Til gengæld så kan du måske få en lille smule mere vægt på, når du bruger stang. Så det vigtigste det er egentlig bare, at man varierer og ikke altid laver den samme øvelse.